først en række krævende udfordringer for nye fanger på fortet. Nye fanger på fortet præsenteres i samarbejde med Haribo. Et mix af oplevelser. Senere kan du ringe ind og stemme på, hvem af de 4 fanger, du synes skal have den gyldne nøgle for den bedste præstation. Hvis den fange, du har stemt på, får den gyldne nøgle, deltager du i konkurrencen om en weekendtur fra tog til Paris. Og resultatet får du lige efter udsendelsen. Vi er Sirius-holdet. Men vi er 4 mand fra Slædepatruljen Sirius. Der har kørt slæde i Nordøstgrønland på forskellige tidspunkter. Patruljen håndhæver dansk suverænitet i området. Og de måneder, vi så på slæderejse, ja, der kører vi simpelthen for at observere. Det er helt klart nogle af de bedste år, jeg har haft i mit liv, de 2 år ved Sirius-patruljen på Grønland. Specielt synes jeg, det er, at man virkelig får øjnene op for, det er naturen, der bestemmer, og at man er den lille i det store hele. Det hele, det er så enkelt, og man kan skulle forholde sig til det, man laver. Der er ikke noget skattevæsen, der er ingen regninger, der er ingen telefoner. Altså, det er god mental hygiejne, tror jeg, det hedder med et frækt ord. Så er der selvfølgelig nogle strabasser og nogle anstrengelser, der knytter sig til de her rejser indimellem. Man skal have meget lyst til at gennemføre det mål, man har sat sig. Når man er der, og man kører slæde, så er det det, man gør, og det gør man 100%. Det er spændende, det er hårdt arbejde, der er ikke meget fritid. Man må bare klø på, ikke? Og det tror jeg, at vi får brug for på fortet, ikke? Altså, der kan man jo ikke bare sige stop heller. Der må man ligesom bare kæmpe videre, ikke? Og så arbejde for at få samlet de nøgler sammen. Hvis vi vinder et beløb ned på Fort Boyard, så skal de gå til Danmarks Miljøundersøgelser, arktisk afdeling. Og det hænger sammen med, at man har fundet ud af, at isbjørne, de har nogle vanskelige vilkår i øjeblikket på grund af forurening med tungmetaller. Vi synes, det er et relevant emne. Det knytter sig i stor grad til Grønland, og isbjørnen er kongerne på Grønland. Isbjørne, de ophober blandt andet tungmetaller i kroppen, og det gør de blandt andet, fordi de er toppen af fødekæden. Og det er der så nogen, der forsker i, og det vil vi gerne støtte. Hvad er det for nogle ulvehunde, du har taget med i dag? Jamen, det der er Slædepatruljen Sirius. Okay, iskolde fyre fra Grønland. Simpelthen friske fyre. Hvem er så de her 4 isbjørne? Ja, jeg hedder Asger Fredslund. Jeg er 28 år, og jeg har kørt op ved Sirius fra 1994 til 1996. Og i dag der læser jeg til ingeniør ude i Lyngby. Okay. Jeg hedder Allan Bredel, jeg er 31 år og har kørt ved patruljen i 3 år og er nu politibetjent. Så det er en politier? Yes. Og hvem har vi der? Og jeg hedder Jens Henrik, og jeg har været ved Sirius fra 88 til 91. Og nu arbejder jeg med logistik ude i det civile erhvervsliv. Og den sidste? Og Carsten, 26 år. Jeg har været ved patruljen fra 94 til 96. Og jeg er nu erhvervspilot og flyver i Roskilde. Okay. Der kan du bare se en imponerende samling. Men det er jo ikke helt nok, for der står også en nydelig ung dame over på fløjen, og det er jo håndboldspilleren Connie Hamann. Hej Connie. Hej Thomas. Velkommen igen. Tak skal du have. Connie, sidst sådan den store offentlighed interesserede sig enormt meget for dig. Det var jo i 1996, hvor du var med til at vinde OL-guld for Danmark. Ja. Hvad har Connie Hamann brugt til siden? Jamen, jeg har fået mig en dejlig søn, en lille Lasse, og jeg lever nu i Tyskland med min mand René, som spiller håndbold dernede. Så du er hausfrau? Ja, kleine Hausfrau, ja. Hvad, har du nogensinde været på Grønland, ligesom de her 4 knægte? Ja, jeg har været så heldig, at vi blev med landsholdet inviteret op i, tror jeg, 95. Op og køre lidt hundeslæde og sådan nogle ting. Så du også en isbjørn? Nej. Det gjorde du ikke? Nej, det gjorde jeg ikke. Hvad, hvis nu I skulle være så heldige at få vristet nogle bojarder ud af det her gamle fort, hvad skal de penge så bruges til, Asger? Ja, altså der har vi jo sat os for at ville donere dem til isbjørneforskning, et projekt, der kører i Nordøstgrønland. Og det er fordi bestanden ikke har det så godt, som den har haft det med hensyn til forurening. Det er ikke jagt, der er grund til det, men det er simpelthen fordi, der er forurening i området, og det vil man gerne indsamle noget viden om, så man forhåbentlig på længere sigt kan redde bestanden af isbjørn. Og det er så Danmarks Miljøundersøgelser, arktisk afdeling, som det så fint hedder, der skal have de her slanter.
hvis I får dem herfra. Det håber jeg selvfølgelig, I gør. Det gør de da. Måske. Selvfølgelig. Om et øjeblik, så beder jeg nemlig tumlingen om at slå på gongongen. Og fra det øjeblik af, der har I 40 minutter, indtil gongongen lyder anden gang, og Tiergårdens skatkammer åbnes i præcis 3 minutter. Men først, så skal I have sikret jer 5 nøgler. De 5 nøgler, der passer til Tierporten og kan åbne den. Og det får I nøjagtigt 9 forsøg til. 7 udfordringer, udvalgt helt specielt til jer. Og 2 besøg hos den vise mand i tårnet. Og det første besøg, det er nu. Og det er dig, Karsten, der får den ære. Følg med, pas på tid. Så vi kan lige give ham et kampråb på vejen. Skal vi gøre det? Hunden er klar! Ja, så kører vi! Tumling! Le Gong! Jagten er i gang. Og tro mig, fornøjelsen den er helt på jeres side. Okay, afsted mod første celle. Hvordan har du det så i dag? Du ser ud, som om du godt kunne trænge til lidt vand. Sådan, værsgo. Måske skulle man tage... Nej, jeg venter lidt med det. Ja, der kan du se, at man skal tale med sine planter, så får man grønne fingre. Det kan man lære på en planteskole. Men du skal jo ikke bo for en planteskole, men en anden skole. Du skal jo have en gåde nu, ikke? Og se, om du kan komme ned med nøgle til dine kammerater. Er du så klar til at modtage denne gåde? Godt, hør så godt efter. De kan åbnes og lukkes, uden at man rører ved dem. De kan slås op, men de kan ikke hænges op. De har låg, som ikke kan tages af. Hvad er det? Lad tiden regne. De kan åbnes og lukkes. De kan åbnes og lukkes, uden at man rører dem. De kan slås op, men de kan ikke hænges op. De har låg, men de kan ikke tages af. Hvad kan det dog være? Men man skal se det for, så tror jeg på en eller anden måde. De kan ikke tages af. De kan ikke tages af. Nej. Den var der ikke. Desværre, tiden er gået. Ved du hvad? Svaret var øjnene. Desværre, du må løbe ned til dine kammerater uden en nøgle, der ikke er noget at gøre ved det. Den hænger her tilbage. Ja, det var jo en skam, at han ikke kunne se det. Jeg fik den ikke. Kom igen, Karsten. Vi har flere muligheder. Lad os komme hen til Thomas. Ja, og den næste mulighed, den er inde bag døren her. Og hvis der er et sted på Napoleons gamle fort, hvor det er vigtigt at hænge i, det var da pudsigt, du lige stiller dig her, hvor det er vigtigt at hænge i, så er det inde bag døren her, hvor vejen til nøglen, den går op, og op, og op, og op, og op, og hvad så? Og op, og op. Det er sådan set lidt ligesom at gå med glatte sko på is. Kender du det? Det gør du formodentlig op fra Grønland. Ja. Og det er også et meget sindrigt system, så jeg er sikker på, at som kommende ingeniør og tidligere Siriusmand, så er det lige opgaven for dig. Det lyder sådan. Ja. Kom så, måske. Voila! Okay, så nøglen er oppe i loftet, og han skal nu komme op til nøglen og få ført den gennem labyrinten for at kunne få den ud. Prøv at spørge, Det er rigtigt, jeg skal op ad toget. Sådan. Lås med fødderne, jeg skal lås med fødderne. Ej, hvor er han god. Nå, det er Så det I kan se, at han hele tiden ryger ned, så han skal både koncentrere sig om at føre nøglen igennem, men også holde sig oppe. Det kører, Asger, det kører. God tid, Der er masser af tid. Har du tiden gået? Ja. Masser af tid, Asger. Ej, hvor er det sejt gået, det der. Sådan, Asger. Skal jeg bare have trukket ud det sidste stykke? Så skal den bare ud. Kom nu, Asger! Jamen, vi træt. Hjælp Kom ham, nu, Asger, kom nu, Asger, kom nu. Kom nu, Asger! Kom nu, Asger. Der er masser af tid, masser af tid. Kom, Asger! Røst armene lidt. Masser af tid. Ja, måske jeg lige kan Røst armene, røst armene. Kom så, i sidste gang, kom! Du skal bare have den ud, Asger, den skal bare ned. Ja, for han skal bare lige lirkes ud, når han først er deroppe, for det er... Kom nu, Asger, kom nu, Asger. Asger! Så ryst lige armen en gang. Du skal have hele armen, du skal have hele armen, den skal bare ud. Sådan, og så... Sådan, Asger. Så er det op. For helvede, mand.
Kom så, Asger! Der er tid nu. Kom nu, Asger, sidste gang, kom! Måske skal han prøve at bare trække hurtigt, så bliver det nemmere sagt end gjort, men tag nogle hurtige tag op i armene. Kan du tage nogle hurtige tag i armene, Asger? Han skal... Hvorfor fik jeg den ikke med? Kom ud! Okay, jamen giv det sidste forsøg. Sidste forsøg, Asger, kom! Asger, kom ud! Kom ud! Okay. Asger, ud! Mang på døren, godt. Ej, Asger. Jeg får den helt vildt op. Kom herover. Du mærker, Asger. Godt kæmpe. Asger, hvordan går det med armene? Var det hårdt? Jeg var så tæt på at have det. Du lige det aller sidste stykke. Du mangler bare faktisk lige at kunne trække den ud, så har du haft jeres første nøgle. Men skal vi ikke lige give Asger kampråb for et godt forsøg, og så komme videre til den næste? Kom så. Hey, hunden er klar! Ja, så kører vi! Okay, afsted. Ja, så styrer til. Asger, hvor det kom her? Er der overhovedet noget som helst tilbage? Okay. Okay, det kan være, du får brug for det lidt senere. Det var flot arbejde, men du mangler lige det sidste stykke. Det kan være, det er, fordi I er vant til at begå jer sådan i kulden. Er det varmen, der gør det, tror jeg, eller hvad? Helt sikkert. Ja, det må det være. Helt sikkert. Nu er I alle sammen ved at være et godt stykke over den alder, hvor man leger i sandkassen. Men jeg håber ikke, at I helt har glemt, hvordan det er, man gør. Og Connie, jeg er sikker på, at du hjemme i Tyskland bruger en del tid sammen med din lille søn Lasse i sandkassen. Er det korrekt? Helt klart. Og det kan sådan set have vist sig nu at være en glimrende fortræning til det, der skal ske nu. Så det kan være, at du gør det, hvad de 4 store, stærke drenge ikke kan, nemlig skaffe holdet en nøgle. Og det kan du. Selvfølgelig. Selvfølgelig. Ind i sandkassen, Connie. Voilà! Kom så, Connie. Okay, så nøglen hænger op i loftet. Hun skal nu hente 3 Det er rigtigt, kasser. Connie. Det er rigtigt arbejdet. 3 kasser for at kunne nå op til nøglen. Yes, lige nøjagtigt. Det ser ud som om, hun stadig har rutinen med at grave i sand. Det er rigtig godt, Connie. Så det er måske en fordel for hende at først at kravle ind i den næste bur, hvor der også er en kasse, hun Prøv skal at have. fortsætte videre, yes. Godt. Sådan, Connie. Godt set det. Det kører der nu. Yes. Også lidt ind i den anden rum. Prøv at pukke det lidt ind. Er det godt, det der? Også en af jer holder øje med tiden. Nu skal jeg også huske. Der er god tid endnu. Masser af tid. Nej, hun går den forkerte vej. Den forkerte vej. Du skal Hun skal den tilbage. anden vej. Hun skal den Kassen anden skal vej. med den anden vej. Korrekt. Hun Yes, skal tilbage igen. det er rigtigt, det der. Og så komme ud den vej, hun kom ind. Yes. Der er god tid. Jeg skal nok have gravet noget mere. Har hun lige fået en i? Jeg tror, hun havde troet, hun kunne gå hele vejen rundt. Godt, men, Connie. Sådan. og så er den God tid, Connie. God tid. Gå så op og have nøglen. også op og have nøglen. Er det så godt nu? Ja. Og så bare Så ud. kører vi, Connie. Prøv at mokke det. Bare brug nogle kræfter på, når jeg slår det ud. Yes. Jeg skal nok have gravet lidt mere, tror jeg. Yes, det er godt, det der. Det kører vi, Connie. Og så den sidste. Ej, det kan godt. Det kan godt. Godt, kom med den. Det er godt nu. Der er god tid. Sådan, ja. Prøv lige ud op i nøglen. Og så skal hun bare stikke over på den pæl, der Godt, er. kæmpe. Yes. Godt, Så hen på pælen. Yes. Og den sidste. God tid nu. Ja, du skal nok nå det. Lige før jeg tror, I får jeres første nøgle her. Kom så, Connie. Sådan, Connie. Yes, kom så. Det vi sagde. Er det perfekt? Har Godt, den? det Ja, er den godt. har den. Connie. Har den, kom ud. Lykke, Connie. Flot gået. Connie. Det er godt gjort, at kvinderne Hunden er klar. klarer det hårde arbejde. Ja, så kører vi. Flot gået. Jeres første nøgle, vi mangler stadigvæk 4, så jeg synes, vi kommer videre. Afsted. Sådan, Gitte. Det grove lov er, at så kommer vi med 4 rå drenge fra Sirius-patruljen, og så skal vi sende en husfrau fra Tyskland ind og hente jeres første nøgle. Kvinderne er det stærke køn. Allan, du har jo ikke været i ilden endnu. Nej.
Men ved du hvad? Det kommer du om et lille bitte øjeblik. Okay. Men det er ikke herinde. Okay. Det er deroppe hos vismanden. Så følg du med, pas på tid. Hele vejen derop. Nu ved jeg ikke, hvordan I har det. Altså, isbjørne går ud fra, at det rører jeg ikke. Hvis der kommer en trampende nu, så vil jeg sige hej. Respekt. Respekt, naturligvis. Men hvordan er det for eksempel med edderkopper, Jens Henrik? Det er sikkert ikke særlig godt, men vi må hellere prøve. Ja. Nu kan jeg berolige dig med, at det er ikke edderkopper, du skal møde nu herinde. Tværtimod, der er det dig, du skal give den som Spider-Man. Okay. Så Jens Henrik. Sådan, så er du klar? Er du klar? Gå for det. Voila! Kom så. Yes. Så er der bare nøglen inde i enden. Nøglen er i midten af spindelvævet inde i en boks. Men for at han kan åbne boksen, så skal han ned og hente det stykke værktøj, der er på enden. Prøv at spørge mig klar over, hvad han skal. Jens Henrik, du skal helt ned fra enden. Det er korrekt, det du foretager dig. Ned fra enden er der et stykke værktøj. Det værktøj skal du have fat i. Så skal du tilbage til, hvor du er nu. Videre, Henrik, videre! Nej, det er rigtigt nok. Han skal have det der. Du skal bare passe på, at han ikke taber det. Så tilbage igen. Tilbage igen. Du må ikke tabe den der genstand, du har. Det der værktøj skal han bruge til at åbne boksen mod nøglen. Kæmpe, det er godt kæmpe, det der. Det er godt. Tid. Der er brugt en fjerdedel af tiden. Og god tid. Han skal åbne kassen, Henrik, skal åbne kassen. Ind i nettet igen. Og åbne en kasse. Nej, du skal ind og åbne kassen med dit værktøj. Du lige har nappet det her. Yes, sådan. Korrekt. Hvor er lige på vej ud igen. Tiden er gået. Du skal være hurtig nu. Flot, det der. Udmærket. Sådan. Yes. Og god tid. Ej, tak. Hvad var det værste, han tager? Det var ikke noget. Ja, håber vi. Det ser godt ud. Har han fået fat i den? Har den nøglen? Ja, sådan! Godt gået. Flot, Jens Henrik. Perfekt. Tror du havde fået nøglen første gang, da du løb ned for enden? Jeg så den overhovedet ikke. Jeg havde bare øje for det, der hang nede for enden og... Flot. Det er skide godt. Men det var en lidt anderledes nøgle end lige den, du skulle bruge. Men hør her, I har fået 2 nøgler. Der mangler kun 3. Skal vi have dem? Vi skal det. Okay, lad os komme afsted. Hvordan har du det så nu? Du kunne godt trænge til en lille smule mere, ikke? Ja, vi kan alle sammen trænge til en lille en gang imellem. Nå, der er du. Du vil måske godt have en lille... Ellers tak. Spøg til side. Du vil hellere have en gåde, ikke? Ja, det skal du få. Skal jeg lige hente en nøgle her? Og så skal vi se, er du så klar til denne gåde? Det kan godt høre så godt efter. De kan være varme eller kolde. De er overalt. Vi ser dem hver dag. De giver liv, men de er ikke selv i live. Men uden dem ville verden være meget trist. Hvad kan det dog være? Lad tiden rende. De kan være varme eller kolde. Ja, de er overalt. Vi ser dem hver dag. De giver liv, men de er ikke selv i live. Men uden dem, så ville verden saftsus med være meget trist. Hvad kan det dog være? Man skal ligesom se det for sig lidt. Desværre. Det var jo farverne. Ligesom på de smukke blomster, så må du desværre løbe ned med uforrettet sag til dine kammerater. Der er ikke noget. Hvad gør vi det? Det var... Ej, han fik den ikke. Nå, nu skal vi altså have den næste. Kom, lad os komme over til Thomas. Ja, lad os se i gang. 2 nøgler, og I mangler 2 mere plus 1 mere. Det er 3 nøgler. Ved I hvad, jeg tror, at vi er nødt til at sende jer ind 2 gange fra nu af. I hvert fald herinde bagved.
Der er brug for et par herrer, som ikke er bleg for at tage det lange, seje træk. Og det skal være to, der i den grad kan skære igennem. Og må ikke det er dig, Asger, og dig, Karsten. Spider-Man, han er jo alt for... alt for forpustet til at gå herind. Okay, voilà! Nøglen hænger på planken, og vi skal nu tage og save planken over for at få fat i nøglen. Det, der selvfølgelig gør det tungt, det er, eller hårdere, det er, at der er to meget tunge sække, der er hæftet til saven, så de skal også bruge en masse kræfter på at holde den nede på planken. Flot i to! Kom igen. Sig til mig, det er vigtigt, at de ikke bare slipper i håndtaget, fordi så kan de løbe op. Så endelig for at holde godt fast i håndtaget, så den ikke løber op. Kom igen. Det er som om det er noget godt stykke her. Så der er god tid. Det er utrolig hårdt for armen, fordi de skal bruge hele deres vægt på at holde sengen nede. Det er flot, Martina! God rytme nu! Ja, det lige er være der. Pas på hovedet, når han går op. Sådan. Ja! Det var bare det, der skulle til. To stærke mænd. Perfekt. Var det hårdt for armene at holde det ned? Asger, kunne du mærke for armene? Det var lidt tungt. Du har mærket det. Sådan. 3 nøgler, 2 tilbage. Vi skal videre. Yes. Jamen, jeg siger tillykke med den tredje nøgle, men jeg må også samtidig sige, at I mangler stadigvæk 2. Tiden den går. Og Allan, kom lige ind. Ja. Fordi hvis jeg skal sådan stille lidt ledende spørgsmål, hvordan synes du så selv, det gik op på vismanden? Lidt mangelfuldt. Jeg vil gerne have fået lidt op på, hvad det andre lavede. Men... Okay. Nu kan du lige stå og tænke et øjeblik over, hvad der gik galt, og så tænke over, hvad der måske skal ske inde bag døren her. Vi holder lige en lille pause, okay? Nu kan du ringe ind og stemme på den fange, du synes skal have den gyldne nøgle for den bedste præstation. Ring 90 50 44 44 og tag så det nummer, der står ud for den fange, du vil stemme på. Hvis den fange, du har stemt på, får den gyldne nøgle, deltager du i konkurrencen om en weekendtur for 2 til Paris. Straks efter udsendelsen trækker vi dagens heldige vinder. Velkommen tilbage til Fort Boyard, hvor Allan nu skal indenfor her og skubbe til en stor, tung bold. Og det er ikke en snebold. Okay. Så voilà! Og så har jeg lært. Okay, nøglen hænger lige frem foran ham. Men for at han kan få den udløst, så er nødt til at skubbe boksebolden over på de 2 mål, der sidder på siden af nøglen. Og det ser ud som om, han allerede er klar over. Prøv at spørge, han har set de 2 mål, han har. Måske Conny ud over til døren. Yes, det går da. Han har den første. Den første, så mangler han bare 1 mere. Ikke til fredag. Du har teknikken nu. Han må ikke træde ud på nettet. Du må ikke gå på nettet. Du må ikke gå på nettet. Yes. Okay. Så fat i nøglen. Sådan. 4 nøgle. Flot. Hunden er klar. Ja, så kører vi. Så kører vi. Vi kører. Wow! Allan, det er jo ikke så kompliceret, vel? Nej. 4 nøgler har I nu. I mangler 1. Og hvad synes I om sådan en model her? Det klæder dig godt. Det må man sige. Men jeg er sikker på, at der er nogen, der de klæder endnu bedre. Der er i hvert fald 2 af jer, som nu får brug for dem. Et par herrer, som skal kunne samarbejde. Det ved jeg, at I er gode til fra jeres træning. Så Asger, det er den ene. Se, at du kan passe den. Og den anden, det er Spider-Man. Henrik, værsgo. Og nu ved jeg godt, at I er vant til den arktiske storms susen imellem isbjergene. Spørgsmålet er, om I kan modstå det vindtryk, som kommer herinde. Okay? Og lige en sidste ting, inden I ryger indenfor. På et tidspunkt vil I se en rød lampe blinke. Og når det går i gang, og I kan ikke høre noget herudfra, så har I 10 sekunder til at stå herude, ellers så ryger I direkte i spjældet. Okay? Kom så. De her. Kom så. Voilà! Okay, så nøglen hænger op i loftet, og for at få den udløst, vi sætter roen foran ventilatoren.
I var ude i det der? Vi var så tæt på hele tiden. Jeg tror, hvad var det? Par centimeter. Jeg holdt fast med hånden ned i bunden. Ja, der begyndte bare vente så tæt klemme med. Fik jeg den over med op i den hjørne. Ja. Man kunne simpelthen ikke tilte den. Du skal lige dreje ned, så du kan få den ind. Ja, hvor fanden var nøglen hen? Jamen, det vil så komme ned. Når lige så snart I får sat ruden på, så falder nøglen ned. Men prøv at høre. I har stadigvæk 4 nøgler. Dem er ikke nogen, der kan tage fra jer. Mangler den sidste, og den synes jeg, vi skal tage nu. Skal vi have kampråb, den lyder til os? Nej. Hunden er klar! Ja, så gør vi! Hvor blev der ulvehyggende? Det kommer ikke Ja, Gitte, nu begynder det at knibe en lille smule, fordi det ser jo strenge. Fordi der er kun én chance tilbage for jer for at skaffe nøgle nummer 5. Det her inde bag døren. Og lykkes det ikke, så er der en af jer, der skal i fortabelsens sorte hul. Og jeg synes, vi har testet jer 4 rimelig godt. Og det er ligesom om, at når det virkelig gælder, så har I brug for der Hausfrau fra Tyskland. Nej, ikke det er igen. Og den første nøgle, Connie, den skaffede du holdet på glimrende vis. Det var i sand. Så skulle vi ikke prøve noget, der sådan ligesom rimer på sand? For eksempel hvad kan det være? Vand. Vand og godt benarbejde, det var der krævet herinde. Og husk, det er alvor. Lykkes det der ikke at skaffe nøglen, er der en af jer 5, som ikke er med resten af vejen. Tak, Thomas. Selv tak. Okay, you can do it. You can do it. Kom nu, Connie, du kan. Så Connie, hun skal op til løbebåndet. Til højre på løbebåndet, der er nøglen inde i den gennemsigtige cylinder. For at få nøglen op, så skal hun hælde vandet i loftet og hælde op i røret foran. Prøv at spørge, om hun har set nøglen, Carsten. Prøv at råbe ind til, om hun har set nøglen. Har du set nøglen, Connie? Ja, hun er med på, hvad der skal ske. Kan du høre, hvad de siger, Connie? Råb lidt højere. Connie, kan du høre, hvad de siger? Det, der er vigtigt, det er, at hun er utrolig præcis på vandet, og hun ikke spilder for meget af det. Connie, det går rigtig godt. Ja, det går rigtig godt. Flot det der. Udmærket. Flot det der. Flot, Connie. Forsigtigt med vandet her. Stille og roligt, stille og roligt. Sådan. Sådan, meget bedre. Connie, hæld vandet forsigtigt i. Ja, virkelig godt. Stille og roligt. Kanon på det der. Ej, du kan se, at nøglen begynder langsomt at stige op. Så på et tidspunkt kommer en hånd op til håndfuld. Så hvor er det meget godt. Det er flot stil. Lad os få snoren, Connie. Ja, sådan der. Det er godt benarbejde. Stille og roligt, stille og roligt. Sådan. Ja. Rigtig godt ud. Hun mangler stadigvæk et stykke vej endnu. Der ryger lidt for meget vand ude om røret. Godt det der. Præcis med vandet. Godt. Flot det der. Øj, det er så godt det godt. Det var bedre der. Ja, god tid, Connie, god tid. Det er altså godt at have en god kort. Connie, husk at holde øje med nøglen derhenne. Ja, det stiger fast. Ja, vi mangler stadigvæk lige nogle spande ude, tror jeg. Ja, okay tid. Der er masser af tid. Ja, det er godt, det der. Meget. Godt, Nicholas. Udmærket ud. Mangler altså lige et stykke mere. Og I har øje på tiden også. Kom det sidste, Connie. 2 spande mere. Men der er kun 2 spande tilbage, så jeg håber, der er nok til, at hun kan få nøglen. Nu må hun endelig ikke spilde vandet. Sig det til hende, så var meget præcis. Præcis med vandet, Connie. Meget præcis der. Er det godt? Kan du nå den nu? Kan hun nå den sidste? I skal også huske at holde øje på tiden. Der er ikke så meget tid igen. Der er tid, Connie. Nej, tid det han. Prøv at sidste søg. Kom så, Connie. Hvis hun også skal have noget tid til at komme ud og ned. Jeg har nået det. Nej, hun bliver nødt til at komme ud. Ud. Kom ud. Ja. Connie. Det var godt. Det der. Connie, prøv lige at se på tiden. Jeg mener, det var ikke engang et sekund, der var tilbage. Ja. Og nøglen, den var... Du kunne se den. Det var lige før, jeg tror, du kunne have fået fat i den, hvis der bare havde været lidt mere tid tilbage. Ja. Men hvis jeg tror, du var blevet derinde, så var du blevet taget til fange. Og det vil vi ikke have. Men der røg også bare vand ved siden af i starten. Men prøv at høre. I har 4 nøgler. I skulle have haft 5. Det vil sige, at vi skal ned til Thomas og Tierporten og ofre en af jer. Skal du afsted? Ja. Okay.
Altså... Connie. Det var så tæt på, men du var jo nødt til at blive der, eller komme ud i en fart, eller så er du blevet taget til fange. Og ved du hvad? Jeg er så glad for, at du kom ud, fordi jeg har nemlig planer med dig, min pige. Er det rigtigt? Det har jeg lidt senere. Men først og fremmest, så skal jeg jo altså nu have den 5. nøgle, som det jo desværre ikke lykkes dig at skaffe. Og den 5. nøgle, den er nede i fortabelsens sorte hul. Det er godt nok. Problemet er, at en af jer skal ned. Og hvem er det? Jeg må hellere melde mig frivilligt. Du melder dig frivilligt? Hold til ældste og mest trætte. Værsgo at træde an. Og Jens, rigtig ned. Tiden går jo. Så nede på bunden, jeg tænker, der er nøglen, I mangler. Så du sidder og rækker den op. Og farvel. Nu er han væk fra alt. Ses, Jens. Det var den 5. nøgle. Tillykke med den. Og lad os få nøglerne sat i en fart, så vi kan komme videre i teksten. Vi har jo lidt travlt. Og nu skal I nemlig til at på jagt efter ledetråde, så I kan få gætte kodeordet, der er jo det eneste, der kan udløse skatten inde i Tigergården. Og den første ledetråd, den er oppe hos vismanden, men den er ikke så nem at få fat på, så vi må hellere sende Asger op og forsøge at få fat på den. Kom så, Asger. Følg med, pas på tid. Kom så. Ledetråd oppe i tårnet, det er en måde at skaffe den på. Den anden måde, det er jo altså ved de vilde vågestykker. Og det er en lidt anderledes kop te. Og Connie, hvem ved, måske du får chancen til at skaffe en ledetråd. Så lad os se, hvordan det går, jeg skal op i tårnet, om han får jeres første ledetråd. Kom så. Nå, hjælp det lidt, hva'? Ja, skulle jeg tage en lille en selv for hyggens skyld? Ja, det var godt. Skål med dig. Ja, nå. Hov, for dig. Der er du allerede. Dig har jeg jo ikke set før. Men du vil komme op, fordi du skal have en ledetråd til dine kammerater. Ja, det lyder det meget. Ja, jamen, så må vi jo se, hvor dygtig du er til det. Så får du en ledetråd her, er du klar til at høre den? Hør så godt efter. Den første ledetråd er noget, vi alle sammen har haft i hånden. For den har et skaft. Den første ledetråd har et blad og bruges, når man spiser mad. Hvad kan det dog være? Lad tiden regne, vi skal lige have tiden med her. Hvad sagde du det? En kniv. Sagde du det? Ja, det sagde jeg. Jamen ved du hvad, det er jo fuldstændig rigtigt. Ja, det var dejligt. Det var en kniv. Det kniv ikke så meget med at finde ud af den kniv. Det var ikke den værste. Jamen, kan du løbe ned til dine kammerater med den dejlige ledetråd der. Og have det godt. Tak skal du have. Ja. Og husk, at kniven skal i højre hånd og gaflen. Ja, det var godt. Ja, så gælder det så det første vågestykke. Og nu har jeg jo drillet dig lidt, Connie, med, at det kunne risikere at blive dig. Men sådan, det kunne jeg aldrig finde på. For det er jo sådan, at hernede, der er der nogle af mine rigtige gode venner. Og det er ikke dem, der har 8 ben. Det er sådan nærmere dem, der slanger sig afsted. Og jeg vil godt lade det være tilfældet. Jeg vil ikke bare pege på dig, Asger, fordi du er dig. Hvad siger Asger? Kniv! Ja! Okay. Det var meget heldigt, du kom. Så kan du nemlig komme med i lodtrækningen her. For det skal selvfølgelig være tilfældet. Den burleske terning. Den har 4 sider. Et tal mellem 1 og 4. 4. 2. 1. Ja. Her, hvad tager du? 3. Okay. Connie, træd nærmere, så du kan se terningen. Det blev 2. Connie. 2, ikke 4. Jeg tror, du tog 2. Connie, dernede er der en ledetråd. Ja. Der er også noget andet. Se, hvor bange de blev. Bare jeg kigge ned. Okay? Ja. Så Connie. Rolig nu. Okay? Stille og roligt ned. Bare træk vejret dybt. Sådan. Connie, du skal finde 2 slanger, for at vi har hele ordet. Det er et 2-delt ord. Ja. Står det skrevet, eller er det på papir? Ja, det sidder på en af slangerne. Det sidder på buen af en slange. Så hvis du kan finde 2 slanger, hvor der står noget på,
Og så bare komme herop igen. Sådan. Sådan, Connie. Så ordet er altså... Har hun fundet det først? Nej, der er ikke noget der. Så ordet er altså delt i 2. Ikke noget på det? Ja. Prøv om der er noget, du kan lukke op, eller sådan et eller andet derinde. Ja. Og det er jo, skal tænke på, at tiden går jo. Og når tiden er gået, så slukker lyset dernede. Så jo flere strømmer, du kan nå. Der er et skab bag. Skal du vente en masse snart? Der er et skab. Prøv om du kan finde skabet, Connie. Det er skabet op. Det er den røde dør. Det er den røde dør. Og så træk i snoren til skabet. Der er en snor. Bare hiv. Jamen, så bliver slangen jo... Nej, bare hiv til. Det er okay, sådan. Og så... Hvis du er lynhurtig, så har vi det over der. Bare tag ved dem. Begge hænder, Connie. Begge hænder. Tag fat med begge hænder. Bare tag dem ud. Bare tag dem ud. Sådan der. Sådan det skal det være. Så bare tag dem ud på gulvet. Sådan, det er flot. Tag dem ud på gulvet. Kan det også stå på de små der? Ja, det kan stå hvor som helst. Bare kør på. Tiden løber. Begge hænder, Connie. Så det kan jeg altså ikke. Så der er mere plads. Det går skide godt. Jeg tror, der er noget på den. Øj, hvor er den store, mand. Ja, kan du ikke tage den ud på gulvet? Jamen, der er ikke noget på den. Er du sikker på det? Ja, jeg så det. Nej, det er. Hvordan får jeg den vækket? For den ligger jo bare der og Jamen, tag den ned, og så ret den ud. Kom, lille ven. Kom, lille ven. Videre. Og jeg går videre. Så det er sted. Bare træk til. Sådan. Og så ind og kigge. Så tempo på, Connie. Kom nu, tempo. De væser jo. Jamen, de gør der intet. De er fuldstændig fredelige jo. Begge hænder, så fat i nakken og så ned på gulvet med den. Det går nu. Ja. Prøv at tage fat i den store, yes. Og så tager vi med begge hænder ordentligt fat rundt om den. Sådan. Sådan, Connie. Fat i den og så ud. Der står heller ikke noget for helvede, hvor er det ord henne der. Men de væser jo helt vildt. Der er også en tønde nede på gulvet. Hvad ser du der, Connie? Der er en tønde også, Connie. Tiden den går. Den skriger. Åh! Det er godt, det der. Det gør helt ikke noget. Så er det skide godt. Det gør ikke noget. Forsigtigt, helt stille og roligt. Ja, så bunden i vejret. Yes, det går gas. Helt bare bunden i vejret. Ja, kom. Ja, så er der en helt bund i vejret. Sådan. Sådan, Connie. Skide godt. Så kig hurtigt. Skal have lidt mere fart på. Fart den op, ellers så får vi ikke det over her. Vent den om, Connie. Ja, SK. SK. Det er den første del, så mangler kun én del mere. Skide godt, Connie. Kør videre. Videre rundt. Ej. Kom op igen. Ej, hvor synd. Connie, kom op her. Kan du klare det? Det var så flot gået. Er du okay? Kanon. Virkelig godt gået. Men du fik desværre kun den første del af ordet. Men det var virkelig godt gået. Men I har stadigvæk det første, og det var kniv. Så skal vi komme videre til den næste? Jeg håber, vi får den. Godt, kom. Connie, du er en tapper pige. Synes du? Yes. Lasse, han har en mor, han burde være stolt over. Men en halv ledetråd, det er jo altså desværre ikke helt nok. Så derfor, Karsten, skal du have chancen nu. Og prøv at se, om de her passer dig. Og om den her passer dig. Det du skal nu, du skal nemlig under vand. Du skal ud på en undervandslabyrint. Et eller andet sted på vej i labyrinten vil du se et ord, forhåbentlig. Hvis ikke du når frem til ordet i tide, vil tidevandet komme og skylle det væk. Og så er du på den. For det ord skulle du nemlig have brugt til at finde ud af, hvilken af de 4 kister ledetråden ligger i. Og ledetråden og kisterne er for enden af labyrinten. Okay? Perfekt. Vi har brug for at forstærke fyre til at lige fjerne låget, mens vi gør Karsten helt parat. Du kan også lige tage dine sko af, Karsten, imens. Pas på ryggen. Og sokkerne også, så får du ikke sok. Skoene af, hvis du har lyst. Og Karsten, nu kan du lige få et par minutter til at forberede dig i. Velkommen tilbage til Fort Boyard, hvor Karsten nu skal ned i fortets våde, fugtige kælder. Værsgo. Kom så, Karsten. Kom, Karsten. Jeg følger ham derop. Så er tiden i gang, så Karsten han skal altså gennem labyrinten se ordet på hans vej, som der står på den kiste, hvor jeres ledetråd er i. Nå,
er allerede godt på vej ud. Kan jeg høre dernede? Jeg kan godt høre jer, hvis I råber højt. Jeg råber ned gennem hullet til ham og hjælpe ham. Det er godt, det der. Sådan. Så sørg for, at han har set ordet, inden han går videre. Jeg kan kontakt med ham nu. Jo, I kan godt råbe ned til ham i... Carsten, husk at se ordet, inden du går videre! Han skal skynde sig, fordi tidevandet det kommer, og så skulle han nemlig ordet væk, så kan han ikke nå at se det. Husk ordet. Husk ordet. Spørg, om han har set det. Spørg, om han har set det. Spørg, om han har set det. Har du set ordet, Carsten? Prøv at råbe til ham igen. Har du set ordet? Sådan. Godt. Der. Det var også lige sidste sekund, der kom tidevandet. Ja. Så nu skal han altså finde den rigtige kiste, som er nede på bunden. Der står det ord, som han har læst på vejen. Bare lige have lidt luft. Kom sådan. Jeg tror, det er den rigtige, han har taget der. Jeg skal så lige bunde nogle knuder op for at få låget af. Man skal jo skynde sig, fordi ledetråden bliver destrueret, når tiden er gået. En gang til. Kom nu, Carsten. Kom nu. Sådan. Så har han det. Sådan, Carsten. Så skal han bare have den åbnet. Åbn den. Sig, han skal åbne den. Åbn den, Carsten! Åbn den! Han skal komme tilbage. Åbn den nu! Bare lad ham komme op på stigen. Åbn den med det samme, Carsten! Det er okay, jeg kan bare tage den med op. Kommer han? Ej, så. Ja, skynd jer åbne den. Sådan. Godt. Asger, kom herover, lad os se, hvad der står. Åbne den bare. Var det slemt? Godt gået. Godt gået, Carsten. Var det koldt dernede? Nej. Lad os så se. Yes, anden led, tror jeg. Er I klar? Kom, skynd dig åbne. Tiden går jo. Hurtigt. Kant. Kant. Jeg holder på æg. Så vi har kant, Kniv, kant. og vi har kniv. Jeg siger æg. Det er SK. Det er SK. Lad os ofre en hurtigt. Kom. I har ikke nogen bud nu? Jeg siger æg. Æg. Er I sikre? Skal vi ofre en, og så får det helt? Lad os ofre en. Okay, lad os løbe op på sammen, og så kan I ofre det op og få den ledetråd. Kom. Sirius er på vej med 2,5 ledetråd og masser af kampgejst. Gitte, jeg er spændt på at høre, om I kan trække et kodeord ud af de par ledetråde, I har. Det håber jeg i hvert fald. Vi har kniv, og vi har kant. 5 sekunder. Har I et bud, fordi tiden går nu? Æg. Æg. Tigerne væk. Prøv at stå skarpt nu. Skal I ofre en, så I er sikre? Nej, vi kører. I vil ikke ofre en? Vi kører. Er I enige alle sammen? Ja. Er I sikre? Vi gambler. Connie? Nej. Ja. Ja. Okay. Så det er jeres bud? Porten op. Porten op. Du skal organisere jer. Eller en jeg tager giv. Så lige organisere jer. Stav ordet. Æg. Okay, Thomas. Æg er vores bud. Monique. Tigerhoved. Konja. Med begge. Kom der, kæmpe. Kom op, bøtten. Læg den mod her i siden. Derovre. Jeg skal meget bedre nu. Hvad med dig? Jeg skal få, at du ikke taber det, Carsten. Kom nu.
kæmpe. Kom nu for helvede. Mange flere. Godt ud. Over i form med det. Stadig igen. Så sådan med den. Jeg fik nogen. Det er godt, det der, Asger. Bare tag til. Kom til og pas på, Asger, du ikke falder. Kom så, Allan. Godt, Asger. Det ser godt ud, der er en god håndfuld der. Stille og roligt. Godt, pas på. Tag igen. Tiden går, så skynd jer. Der er ikke så meget tid til porten går ned. Tempo, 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 kom nu. Sidste her, skynd jer. Tag noget mere guld. Der er tid endnu. Og så Carsten, nu begynder porten at gå ned. Vi skal have det sidste med. Skynd jer at tage det sidste med og kom ud. Kom ud, kom ud, kom ud. Kom ud. Godt i, godt i, godt i. Pas på. Ej, Conny, du tager det hele. Pas på, pas på, pas på. Okay, lad os få samlet alle mønterne op hurtigst muligt. Pas på hænderne her. Så vi kan få det hele med. Kæft, du ser fat i. Kommer lige en ekstra håndfuld her. Vi hjælper I hen, Jens Henrik op. Her er vores mand op her. Skal lige have ham låst op. Hvis man har en bojarden i underbukserne. Det er godt kæmpet. Kom ind og så. Flot indsats. Godt kæmpet, ja. Hvad siger Sirius? Hvordan synes I selv, det er gået indtil nu? Godt. God afslutning. I hvert fald så er jeg spændt på at se, hvor meget guld og hvor mange bojarder der er i den spand. Hvordan har I det med det? Skulle vi lige prøve at se, hvor meget hjælp isbjørnene skal have? Pas på tid og pas på tu. Skal I bruge en hånd? Så, det er de der. De er helt røde i hovedet. Sådan. Hold da. Wow. Hvor mange penge isbjørnene skal have med kærlighed for jer, det vil vi nu få oversat. Ja, sådan! 34.400 kroner. Perfekt. Tillykke med det. Og ja, det fortjener, hvis det kampråb. Gør det ikke? Ja, det synes jeg. Det sidste. Kom. Hunden er klar. Ja! Og husk, at intet er umuligt for den, der bærer viljen i hjertet. Tak fordi I kiggede med. Jeg tror, jeg skal have en stærk mand til at hjælpe mig med den her. Hvem vil han? Kom. Tak for det. Tak. Kom godt hjem. Hej. Vinderen af den gyldne nøgle og hvem af seerne, der skal ud at rejse, bliver afsløret om lidt. Hele sit liv har den romantiske Faith været overbevist om, at manden i hendes liv bærer navnet Damon Bradley, og hun beslutter sig at finde denne mystiske mand. Se blandt andre Robert Downey Jr. i mandagsbiofilmen Only You. Den starter lige efter en kort pause. Fangen, der er valgt som vinder af den gyldne nøgle, er fange nummer 2, Asger Fredslund. Blandt seerne er det Else og Ole Bay fra Vodskov, der er vinder af rejsegavekortet. Tillykke med det, og rigtig god tur.